Ja, hej. Jeg hedder Michael. Jeg kommer fra Vækst. Jeg er natur- og jagtkonsulent i Landboforeningen. Og i dag der skal vi snakke lidt om brak. Jeg tager med ud her i en brakmark. Og det kan I jo se, der er en masse spændende natur og planter herude. Men det er jo så noget, som lovgivningen dikterer, at vi skal ud og slå her mellem den 1. august og så den 25. oktober. Så der er jo rigtig mange af jer, der vil køre ud og så slå det her af fra en kant af. Men der er faktisk nogle rigtig gode muligheder, hvis man gerne vil natur og biodiversitet. Og det vil jeg prøve at komme med nogle eksempler på. En mulighed, det er, at man laver et slået spor, som man holder slået gennem hele sæsonen. Det er sådan, at en brakmark, det er et areal i omdrift, og derfor så gælder de her regler med 10-10-10. Man må have lov til at lave spor på op til 10 meters bredde. Laver man flere i samme mark, jamen så skal der være 10 meter imellem dem. Og hvis man gør det på hele marken, så er det maks 10% af marken, man må udtage til det her natur- og vildtpleje. Nej, det er sådan, at almindeligvis så er der jo forbud mod at slå sin brakmark, og det gælder i maj, juni og juli. Men i de her vildstriber, der må vi altså gerne have lov at slå vores brakmark. Og gør man det, jamen så skal man starte tidligt og så få lavet sit spor, så ikke man kommer ud og slår agerhønsekyllinger og andet ihjel. Så det er bare med at komme i gang og så holde sådan et spor. Og det skal jeg vise jer et fint eksempel på her på billedet. En anden mulighed, som vi også kan se her, jamen det er en, der har været ude og slå barken af. Han har lavet det afslået materiale ligge, det kan I se. Og så har man så valgt at have det her slået spor. Og så har man så oven i det valgt at lave en kant ind imod skoven her, hvor man ikke har slået. Og det kan man nemlig også. Og det er det, I skal, når I skal ud og slå nu her inden den 25. oktober. Det vil være en rigtig god idé at lade nogle striber stå op til 10 meter brede. Det kan også være, at man kører og slynger dem lidt sådan, at der er nogle steder, de er smallere. Men op til 10 meter brede spor, dem skal vi lade stå. Så har man et sted, hvor vildt det kan være. I har et sted, hvor I kan skyde en fasan fra. Men I kan også se, hvor mange blomster og sådan der er i det her brak. Og hvis man lader det stå, jamen, så er der stadigvæk et sted til bier og sommerfugle og den slags. Se, nu er det her areal, det er jo tilmeldt sommerslåning. Men der er også andre muligheder inden for brakordningen. Det kunne være, at man skulle tage en snak med sin planteavlskonsulent, og så også have noget af sin brak. Dele marken op i to, og så have den ene halvdel med forårsslåning, hvor man skal slå det i april måned, og så have den anden halvdel med sommerslåning, hvor man så skal slå her fra 1. august og så frem til 25. oktober. Så laver vi mere variation, og det er altså rigtig godt i forhold til vilde. Der er også mulighed for at lave blomsterbrak, og der er også mulighed for at lave bestøverbrak. Fidusen ved det er, at der har man sit aktivitetskrav. Det har man ved udgangen af april måned, og så behøves man ikke at lave en aktivitet, så der skal vi altså ikke ud og slå det her om efteråret. Så her har vi et sted, hvor der er ly og dækning i forhold til vilde, og der er også noget, både nektarproducerende eller frøplanter, som vildt og sommerfugle og alverdens ting kan have gavn af. Så det er en rigtig god idé at tage en snak med sin planteavlskonsulent, og så få delt brakmarken op, så vi får lavet det her variation. Det er simpelthen nøglen i alt det her, det er at få lavet noget mere variation, i stedet for bare de her røvsyge arealer, der er pudset fuldstændig af. Som I kan høre, så er der jo rigtig mange muligheder inden for brak. Der er også en masse datoer, man skal være opmærksom på, og der er forskellige regler alt efter, hvilken type brak man vælger. Så derfor så er det jo altid en god idé at tage en snak ind med mig eller en af mine planteavlskollegaer i Vækst.